Hej, velkommen, mit navn er Støren. Det der sker, det er, at Førten han ikke lige gider være med. Og i optagelsen, og jeg tænker sådan lidt, ja, vi skal jo have optaget noget sådan til jer, fordi nu har vi haft en langt, hvor vi bare ikke har lavet noget. Så nu opløder jeg. Nu er det så kun mig, vi spiller. Et sekund, vi skal lige sætte en stopord til. Sådan der. Det kan med tastaturet, skal jeg lige sætte et stopord til. Men så kan jeg sådan noget i gang med min egen let's play, hvor at hver gang Førten ikke gider være med, så eller ikke har tid eller et eller andet pis, så er det bare mig. Så det vi så lige skal, så er det mig alene. Sådan der, yes. Skulle jeg den der. Hvorfor fanden får jeg ikke den tom? Sådan der. Godt. Og så gør vi sådan der, og så gør vi sådan der. Nå, hvorfor har vi det? Vi skal maxe en af dem her. Således, og jeg hader virkelig at have den her, så den skal bare bruges meget hurtigt. Plukker lige sådan der nok til nogle forskellige ting. Vi kan både have en skov og noget. Der. Det kan vi lige godt lave med det samme, nemlig som vi har styr på stenmaterialerne, vi skal bruge. Jeg håber, at vi har 30 af dem her, eller om den her går i stykker. Jeg tror, vi håber, at vi har 30, med mindre den her går i stykker. 1, 2, 3. Godt! Så skal vi op igen, og lave samme shit, den der, og så en to klik, en to klik, en to klik, og så en to sådan der klik, og så ikke med dem, og så en to og så klik. Godt, så er vi også styr på materialerne. Denne her væk, der gider vi ikke have, og så skruer vi lige hurtigt op i lortet, den derovre. Sådan der. Godt. Så skal vi hoppe med 3, først og fremmest. Fordi vi skal lige have et lille hus nu, hvor det bliver net og sådan noget. Det kunne være ret over, som hvis vi når at nakke et får. Men tit så er det sådan, i hvert fald det jeg oplever, det er tit så er der fucking mange får, eller så er der ingen får. Og det er også skide irriterende. Tak. Tak for en høne, kan man sige, så lad os bare få en sjov måde, det er et lortetræ her. Så ja, altså det er ikke fordi, jeg ved ikke, hvorfor Førten han ikke kan give det op til hele dagen i dag, men så optager vi bare for habit. Forresten så går jeg i gang med at tilbyde og lave intro til folk, hvis der er nogen, der gerne vil have en intro i After Effects eller et eller andet. Så vil jeg gerne lave det, hvis der selvfølgelig skal brugeren have en vis video.
Og det føler vi også gerne have en credit for det. Men det jeg mener med det her, det er egentlig bare over fint beskrivet Facebook. Men det jeg mener, det er, at jeg vil gerne lave det, men det er altså ikke sådan uden credits og så videre. Nu skal vi lige ned. Jeg tror måske, det var en vigtig besked, men nu skal vi lige ned og træde. Og så ser vi på den der besked der, eller jeg ser på den der besked. Yes. Godt nok. Så er vi nok 3, har vi ikke det? Jo, vi er præcis 64 stykker. Vi gider ikke lave det hele om endnu i hvert fald. Gider vi det ikke til nu? Nej, det gider vi sgu ikke. Godt. Det vi skal nu er... Der var en kylling. Men det vi skal nu, det lyder på, at vi skal... You're nasty. Nå, det vi skal nu, det er, at vi skal ned og, og hvad skal vi så? Vi skal ned og, altså, men det jeg mente med jer intro, det var, at altså, jeg vil ikke lave intro til en eller anden, som der ikke har lavet nogen video, fordi så er det ikke værd at lave en intro til. Og jeg vil primært lave med After Effects. Lige nu, der er jeg i gang med at lære at lave noget i, altså jeg laver gerne et helt hvad kalder man det for template, men for man skal sige, hvor der både er YouTube baggrund og intro og måske en background til din nu vi skal alligevel lige have noget kobbel, så skal jeg lige hurtigt hugge det. Det der, hvor man står og mangler cobblestone, det er bare værst af det hele. Ja, så det kunne være ret over sådan at finde nogle dyr, måske, hvis vi heldigvis finder en seng. Og så bo her. Det ser der ret over sådan at bo. Okay, lige til at starte med her. Fordi lige nu, der står vi meget i den der situation der. Jeg skal finde noget kul, og det her vi har fundet. Det er vi, det er happy. Det er, dejligt, hva'? Er det ikke dejligt? Har vi 2 kyllinger, så vil vi lige starte med at smette i dem. Kyllingen er så sådan en overvarmest. Nå ja, så er der jo det her med træet. I de nye opdateringer. Og i mine øjne, så er det fedt nok, men så har jeg det også sådan lidt, at federe er det heller ikke, fordi at du kan simpelthen bestærkes, det er meget bedre. Fordi når du vinder din, hvad hedder det? Kommer an på, hvilken vej du vinder det, du bygger. Det gør det ikke her. Det er ikke sådan rigtigt i hvert fald. Det er ikke sådan, jeg synes, det gør i Minecraft. Eller i Minecraft. Nej, det er sgu ikke Minecraft spiller lige nu. Jeg ved godt, vi kun hopper på Minecraft, og der er så mange, der hopper på Minecraft. Det ved vi også godt. Men jeg vil også gå gerne med noget ticket og sige, hvad jeg gerne vil have. Jeg har nogle forskellige spil. Jeg tænker lidt på Horn, men jeg ved sgu, der er særlig mange, der gider sig på Horn gameplay. Hvis I kender Horn overhovedet. Det er et, i mine øjne i hvert fald et ret fedt spil. Jeg ved ikke, LOL, det har jeg ikke spillet. Jeg har spillet en smule engang, men jeg har prøvet ikke, så spillede jeg WoW, og det var meget mere fedt, synes jeg. Men så det ved jeg heller ikke, om det kunne blive til noget. Men lad os lige hurtigt. Nå, den skal bare stå der, og så skal vi sætte den her. Godt. Og så skal vi lave... sådan en der. Godt. Og så bygger vi lige et hurtigt hus. Et junglebud. Og hvor bygger vi det henne? Det begynder at blive mørkt nu. Et fladt sted her. Hen. Og et meget, meget lille sted. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Et lille bitte hytte, vi kan ligge og sove i. Vi
skal ud i nat og finde noget mad, kan jeg se. Og hvis vi er rigtig heldige, nogen får. Et sekund. Der. Og så tager vi 6 af dem, og så sidder vi. Har vi også samme lys. Der, godt. Jeg vil gerne lave noget charcoal, så skal vi have denne her på. Og hvad skal vi have i den? Der skal vi have, og vi skal lave en dør. Den skal stå her, siger vi. Nej, det er et dårligt sted. Nej, det er faktisk fint. Jeg skal meget om den, altså. Mad, og så skal vi også lave en kiste. Så lige smider jeg alle vores ting ind. Undtage noget meget sådan der. Nu skal vi faktisk ikke den og den med. Åh nej, der er ikke langt. Nu kommer zombie og sådan noget. Der. En krepper. Så kan man nødt til at spolere på, om godt med natten er så dårligt. I mine øjne, så er det faktisk ikke så dårligt den der. Superkane, så vi bruger på den. Det er jo her en gris. Den gemmer du noget derinde fra. Nå, 4 stykker kød. Hey, kul. Der er nu ikke en eller anden zombie, der banker. Vi vil helst ikke møde en enderman, det vil vi helst ikke. Så nok. Det vi leder efter lige nu er får. Og så lad os have brugstiden fra her. Det betyder, at vi skal finde ud af det. Det har vi nok.
skal vi hen med nok de der fede kyllinger. Og så skal vi tage hjem. Og hjemmevejen, det bliver altså... Okay, super. Okay, her skal vi lige få lavet en eller anden form for. Fuck dig. Så sejler vi væk herfra, tror jeg. Altså, ikke i morgen i virkeligheden, men i morgen i spillet. Så sejler vi væk herfra. Vi skal lidt ressourcer med, men det er altid fedt at sejle, synes jeg. Sådan der, og så skal vi... Oh no, der er en creeper. Ej, det gør du fandme ikke, det der. Der. Så skal vi se, hvad vi prøver til at højde, når vi skal hjem i morgen. Det er da god. Vi ved aldrig, hvor vi kommer til at mangle træer. Den der, det er godt. Seeds, for fanden. Ikke sådan har brug for. Swings, det bliver fest, der er en god. Vi skal bare tage alt med. Du gør noget med. Sådan der. Vi skal til at rejse i morgen hjem. Okay, så skal bare det hele med. Ja. Den der også. Og så skal vi have en båd med. Og en... Båd med. Vi tager også alle lys med, i hvert fald, ved jeg, vi gør. Og så tager vi en pickaxe og en skov, hvis jeg bruger på det. Det der. Og det der. Godt. Jamen, så graver vi lige en lille mine her. Det gør vi sgu. Men der går heller ikke lang tid, til vi har uploadet, eller optaget, kan man også kalde det for, så lang tid, at vi ikke må, eller vi må gerne, men ikke gider, eller hvad fanden man siger, optage længere. Jeg håber på, at der ikke er så meget baggrundsstøj, hvis de er optaget som en blue snowball, som der fra sig selv, hvis der er nogen, der mangler en. Jeg håber ikke på, at der er noget baggrundsstøj eller noget. Jeg optager dog med et niveau, som der måske vil være lidt baggrundsstøj ved. Jeg håber også på, at ja. Prøv at få masse til. Men yes. Kom så ned med dig, dit dumme svin. Vi skal lige holde øje med, hvornår det bliver morgen igen, fordi at skal vi lige se, hvilket lag vi er på. Er der langt til lag 12? Jeg graver altid ned til lag 12, og så... Fordi lag 12, det er der, hvor der ligger diamond. Hvis vi har diamond, den er blevet morgen. Så bliver vi her. Men nu ved vi faktisk heller ikke, om vi når at se, at det bliver morgen. Fordi nu er vi altså allerede uploadet i. Optaget 19 minutter og lidt ekstra plus indtogen og sådan noget, så det er fandme lang tid.
Om der sådan lå, og kan vi blive dårlig i morgen, det ved jeg fandme. Vi hører, hvor kommer det vand fra. Vi hører noget vand. Det betyder typisk, at der er en kæbe langt der. Caves, de er jo altid gode. Kan I høre, hvilken tid det er? Hvad er flere mere, der har det? Der! Åh nej, det var ret dumt, det her video. Ja, okay. Det virker sgu da. Eller man siger, det lader sgu da til at være meget sygt, det sted.